Er du klar? Der er ikke noget. Der er ikke noget. Okay. Sådan der. Det kan godt være, at den er lyserød. Det kan godt være, at den er lyserød, men det er stadig mellem. Der kommer en bil. Ja! Okay. Det der, det er den første cykel, så du nu så skal have den med hjem. Jamen, det kan ikke køre. Hvorfor? Du er nødt til at skal have den der med hjem. Det er en Hello Kitty. Jeg bliver nødt til at stå på den. Okay. Jeg prøver igen. Okay. Det er nu, det sker. Ah! Yeah! Det er livsfarligt, mand. Fuck livsfarligt, mand. Jeg går resten af vejen. Hej. Hej, mom. Jeg er fuld. Jeg tror ikke, hende der er pin, da hun kommer til at savne sin cykel. Skal vi aflevere den? Kan du huske, hvor vi tog den fra? Nej. Jeg tror bare, vi skal gå hjem. Nej, du kan Det kan du ikke. Nej, det kan jeg ikke. Nej, kom så. You can do it. Nej. Du skal hoppe oven på den. Okay. Det kan så altså. Nej, jeg skal lade en tank. Jeg skal lige en tank. Så er der bare lort om munden. Jeg var ødelæggende. Kom her. Du kan godt. Hvad så? Okay. Det hjælper virkelig meget. Jeg gjorde det! Yes! I did it! Fuck you, fence! Damn you to hell! Take that, fence, you bitch! You know, that was not a fence. That was just a fence with crown written all over it. Let's go home.
der, det kan slet ikke mening, det der. Der står pisser derovre. Jeg står bare og tænker, hvad fanden? Tror du ikke, jeg har fået en masse penge? Fra hvor? Du kigger bare efter. Tror du ikke, jeg har fået en masse penge? Fra hvem? Det ved jeg ikke. Det kunne være, at man var heldig. Med ord! Wow. Det er så bekørt. Automaten er ude af drift. Stakkels Astrid. Det gider jeg bare slet ikke. Skal vi gå hjem til mig? Hvad sker der for dit ur? Undskyld.